At overvægt kan være skadeligt for kroppen, overrasker nok ikke mange. Men det kan overraske mange, at det faktisk også er relevant for deres kat. Og derfra melder spørgsmålet sig, er det faktisk relevant for din kat, og hvad skal vi gøre ved det, hvis det er? Velkommen til Dyrlægens Bord. Jeg hedder Søren. Og til at hjælpe os med at få svar på de spørgsmål og mange flere, har vi fået besøg af dig. Velkommen til. Det er Louise Piler fra Byens Dyrklinik i Taastrup. Og helt kort, Louise, hvor relevant er det her overhovedet? Er det noget, du ser ofte overhovedet i klinikken? Det er faktisk et meget relevant problem. Det er noget, vi ser hyppigt hos katte, som vi ser i klinikken, og måske også hyppigere end ejerne lige går, tror. Og udover det, så skal vi også møde Osvald og Mulan. Osvald er en kat, jeg har set som dyrlæge, og den anden er Mulan, er en case, som du har taget med. Men inden vi når så langt, så vil jeg minde dig om, der kigger med derhjemme, at hvis du har Hills Advantage-appen, så kan du faktisk få 10% rabat, og det kan du opspare inde i appen, hvis du bruger den, når du køber foder. Det eneste, du skal gøre, det er bare at få hjælp hos sygeplejersken i den klinik, hvor du plejer at købe det. Og hvis ikke du har downloadet appen endnu, så kommer der en QR-kode, og der kommer også et link i chatfeltet, hvor at du kan få fat i appen. Og til alle nye, der tilmelder sig og får downloadet appen, så er der faktisk også en bonus på 75 kroner. Det vender vi også tilbage til senere. Men lad os lige starte der, Louise, hvor du siger, det er meget relevant, og det er noget, du ser ofte i klinikken, men hvor stort et problem er det her egentlig? Det er noget, som måske op til 20-40% af alle katte faktisk lider af. Nogle mere end andre. Og for den enkelte kat kan det være et problem, som ejeren ikke lægger mærke til, for katte er ikke så gode til at vise deres følelser, vise deres problemer, så derfor så kan det være et meget større problem, end ejerne egentlig går og tror. Men er det her så relevant for, hvad kan man sige, gåseøjne, den sådan almindelige katteejer, og ikke sådan en, der nødvendigvis ikke skal udstille katten eller skal bruge katten til noget, men som bare har sådan en, igen i gåseøjne, en almindelig kat gående? Det er jo noget, som påvirker katten hver dag, hele tiden, dag og nat, fordi den har for meget fedt på sin krop. Og det kan påvirke katten, det kan give følgesygdomme, det kan give mekaniske problemer, altså katten kan ikke bevæge sig, som den ellers burde. Så derfor så er det noget, som påvirker kattens livskvalitet negativt. Og derfor så bør man tage hånd om det som ejer, for man forpligter sig jo til at sikre bedst mulig livskvalitet for det dyr, man tager vare på. Jamen, og det tror jeg, der er også mange katteejere, der jo i virkeligheden er interesseret i, men måske kan blive snydt lidt, fordi når man hælder mad op til mange katte, så spiser de lidt, der går fra det, og spiser ikke rigtig op, og de vil klage efter at få mere og sådan noget. Så hvad er det egentlig, der gør, at de bliver overvægtige? Jamen det er jo, at forholdet mellem de kalorier, man forbruger, og de kalorier, man indtager, er skævt. Man indtager simpelthen flere kalorier, end der bliver forbrændt. Det er jo det samme hos mennesker. Så derfor så får katten alligevel, selvom man ikke tror det, så får den indtaget flere kalorier, end man tror. Måske går man og hælder lidt op i løbet af dagen, for skålen ser halvtom ud. Katten plejer at kunne styre det selv, men alligevel over tid kan et lille kalorie overindtag sætte sig på sidebenene langsomt over tid. Så derfor er det også noget, der kommer snigende. Det er jo ikke noget, at man ser et kæmpe vægtøgning fra den ene dag til den anden. Så det er noget, der er svært at lægge mærke til. Men du siger, der er jo nogle katte, der styrer det selv. Altså, der er jo nogle katte, der opfører sig næsten som en hund og bare tømmer skålen. Og der er det måske mere oplagt. Men jeg tror, mange katte, de er mere sådan småt spisende. Burde de egentlig ikke kunne styre det selv? Hvis kattene de var som i den vilde natur, så kunne de jo styre det selv, for så ville de jo gå, de ville forbrænde nogle kalorier på en jagt, så ville de fange et bytte og spise det. Men her så er katten meget mere inaktiv, end den vil være ude i naturen, og den har hele tiden adgang til foder, så hvis den keder sig lidt, jamen så vil den måske gå og spise en lille smule mere. Det er ikke en kat, som tømmer skålen, den er aldrig glubende sulten, som vi ellers ser en hund vil være, men den går måske lige og småspiser 10%, 20% mere, end den egentlig burde, så selvom man tror, at den kan styre det selv, skålen den er aldrig tom, så vil den alligevel få indtaget flere kalorier, end den bør. Så i virkeligheden det, at den
styre det selv, jo måske i virkeligheden er en lille smule skævt i forhold til, hvad den faktisk havde brug for. Præcis, for man tror, den kan styre det selv. Og det er der nogle katte, der kan. De kan holde en fin vægt, men mange, de kan faktisk ikke. De skal have hjælp til at kontrollere deres kalorieindtag på den ene eller den anden måde, som vi kommer ind på i dag. Ja. Og så vil jeg gerne snakke lidt om den der case, du har taget med Mulan, den sorte kat Mulan der, fordi den har du lidt en historie med, ved jeg. Ja, Mulan, hun var en kat, som var på et katteinternat, hvor ejeren kom og valgte hende. Hun havde været med killinger og havde faktisk været til den tynde side. Hun kunne ikke rigtig få taget på, da hun var på det her dyreinternat. Så ejerne havde fået besked på og sørge for, at hun fik taget lidt på. Og så kom hun til mig i en helt anden henseende. Sådan er det tit, at katten fejler noget andet, og så spotter vi, at den også er overvægtig. Men så snakkede vi lidt om Mulans vægt, at hun faktisk havde fået lidt for meget på sidebenene, og det havde ejerne ikke lige været opmærksomme på, fordi de mere havde fokus på, at hun jo egentlig havde været for tynd. Men nu var det så vigtigt at få vendt den bøtte, så hun faktisk fik tabt sig en lille smule igen. Hvad kan der så ske ved det? Altså, er det ikke bedre at have lidt med, så man har lidt at give af, hvis man nu skulle blive syg eller dårlig eller sådan? Hvad betyder det for katten at være bare en lille smule overvægtig måske? Man har ikke behov for, når man er en kat, der bor hos os som mennesker, som fodrer med et godt foder, så har man ikke behov for at have lidt at give af. For vi sørger for, at der altid er mad. Katten får mad hver dag. Det ved den. Det ved dens krop. Den er sikker på at få mad. Så den har ikke behov for at have lidt at give af til vinteren, hvor der ikke er så mange mus. For der er altid rigeligt med foder. Så derfor er det faktisk mere sundt for kattens krop, kattens celler, at være lige til den undervægtige side eller være normalvægtig. Det, der sker ved at have for meget fedt på kroppen, det er, at kroppen den hele tiden er i en lille smule stress, en lille smule i ubalance, kan man sige. Og det påvirker organer, det påvirker ledene. Vi ved måske alle sammen, at for meget fedt kan føre til sukkersyge hos katte, men det kan også føre til øget risiko for slidgigt. Det kan føre til rigtig mange forskellige følgesygdomme, som man måske ikke tænker over, fordi man har en kat, der virker til at trives, men i virkeligheden er der måske en lille bitte smule af kattens krop, som ikke fungerer, som den kunne, hvis den var i optimal vægt. Ja, fordi jeg tror, det virker måske oplagt, at man har flere kilo at bære rundt på, og det kan være tungt forledende. Og fra mennesker kender man jo selvfølgelig også, at hvis man har fedt i blodårene, så kan man jo også få nogle hjertekarsygdomme og sådan noget. Men uden en sammenligning i øvrigt, så betyder det altså, siger du, også noget for katten, at organerne og resten af kroppen stadigvæk har for meget fedt, selvom at det egentlig ikke er fedt i det enkelte organ. Ja, det er simpelthen, man kan sige, at fedtet er et organ i sig selv, som påvirker resten af kroppen, uden at der er, som du siger, fedt i blodet eller direkte fedt i organerne. Men det er simpelthen den proces, som fedtcellerne har, som påvirker de andre organer og kan give nogle af de her følgesygdomme. Og som du siger i sig selv, bare have for mange kilo at slæve rundt på, slider jo på musklerne, på ledene, så katten har ikke så nemt ved at bevæge sig rundt. Den har ikke så nemt ved at hoppe op der, hvor den måske gerne ville før. Det kan den måske ikke mere, både fordi den er tung, men måske begynder den at have lidt slidgigt, før end den ellers ville, fordi den har for meget at slæve rundt på. Ja. Omvendt er der så nogle sygdomme, som så kan lede til overvægt, så selvom at man som ejer måske gør det korrekt, at katten så bliver for stor alligevel. Der kan jo være, omvendt kan det jo være slidgigt eller smertesygdomme, hvor at katten er lidt mindre aktiv, end den ellers var, og derfor får den ikke forbrændt den mængde kalorier, som den plejede at kunne, og så på den måde kan den blive overvægtig. Og man kan også sige noget, der ikke er en sygdom, men som langt de fleste af vores katte, der er steriliseret eller kastreret, det i sig selv, det gør, at kaloriebehovet falder en lille smule, og det skal man huske at tage hensyn til, når man får sin kat steriliseret eller kastreret, at man faktisk allerede der skal vælge et foder med lidt færre kalorier, for at katten faktisk ikke bliver overvægtig af den grund. Ja, og det leder mig egentlig videre til det næste, jeg faktisk gerne vil tale med dig om. Fordi jeg oplever nogle gange på klinikken, at ejer siger til mig, at
de har en særlig udfordring med deres kat, fordi den for eksempel er neutraliseret og derfor ikke kan tabe sig, eller at de har svært ved ligesom at fodre den, fordi den kat har en særlig adfærd. Men det kan være, at vi måske skal prøve at starte der med neutraliserede katte. Det er vel lidt op ad bakke at få sådan en kat til at tabe sig. Det er svært at få en kat til at tabe sig, ligegyldigt hvad årsagen er. Det er der ikke nogen tvivl om, og det er noget, man tit skal have hjælp til, enten af et specielt foder eller af sin dyreklinik, som kan vejlede en. Så det er ikke nemt. Det er rigtig, rigtig svært. Men hvis man har den steriliseret eller kastrerede kat, så kan man ikke sige, at det kan den ikke. Selvfølgelig kan den det, men det kræver en indsats. Det kræver, at man vælger et foder, der er til at tabe sig. Ikke bare et foder, som er et light-produkt for eksempel, men et direkte foder, som er designet til, at man skal tabe sig. Det kræver, at man får motiveret katten til at bevæge sig noget mere. Man skal få brændt de her ekstra kalorier, og det gælder, om det er den steriliserede kat, eller om der er andre årsager til overvægten. Jeg kunne godt tænke mig lige senere at vende tilbage til det der med lightfoder, men fordi den der pointe med, at kattene i virkeligheden klager, hvis skålen allerede inden den sådan er halvtom. Altså de klager bare, at der ikke er top på. Så kunne løsningen jo måske netop godt være at give lightfoder, eller hvad? Løsningen vil måske mere være at få katten til at bevæge sig, få kigget på, jamen, hvad er kalorieindholdet overhovedet i det foder, du giver? Hvad er min kats idealvægt? Måske kan den ikke selv tolerere at styre sit madindtag. Måske skal man måle op på daglig basis. Min kat skal have så og så mange gram, og så fordele det ud over dagen, og lade være med at lade sig lokke af, at katten den egentlig siger, at skålen er tom. Det får den måske til at spise mere, end den egentlig bør, at man får målt af, jamen min kat skal have det her over en dag, og så skal den ikke have mere, selvom den går og klager sig. Den skal kun have det, som er vejet af til den. Så er der også nogen, der bruger vådfoder af forskellige slags, eller man kan sige kategorien af katteslik i et eller andet omfang, fordi man gerne vil have, at katten har noget lækkert at komme hjem efter, for eksempel hvis den har gået ude. Hvad kan man så gøre i den situation, når katten, kræver den slags? Man skal nok gøre op med sig selv. Er det noget, man stadig gerne vil give til sin kat? Er det noget, man synes er dejligt at give? Jamen, så kan man måske give en lille bitte smule. Og så skal man kigge på den fodermængde, man ellers vil give, og sige, jamen, jeg giver en mængde af det her vådfoder. Så skal jeg tage en lille smule fra af det foder, som jeg ellers havde målt op til min kat, for at det samlede kalorieindhold eller kalorieantal på en dag ikke overskrider det, som den skal have for at kunne tabe sig. Og alternativt findes der jo vådfoderprodukter i slankeudgave, som man kan give i stedet for. Og det kan være en fordel at give, for der er lidt mere væske, og det kan øge mæthedsfornemmelsen, populært sagt, en lille smule. Så vælg det vådfoder, som er det rigtige slankefoder, i stedet for det fra supermarkedet. For ofte så står der ikke engang, hvor mange kalorier der er i dem fra supermarkedet, så vi aner ikke, om det er en stor kaloriebombe, man faktisk giver sin kat. Ja. Hvis vi nu holder os til udekatter, hvis vi siger, at vi gør de der ting rigtigt, og har fundet en korrekt mængde tørfoder, og så også hvad der svarer til, at der er plads til lidt slik, men katten taber sig alligevel ikke. Vi har så med en udekat at gøre, som jo i virkeligheden måske går ude meget af dagen, eller i hvert fald måske meget af natten, og egentlig bevæger sig. Burde det så ikke være nok, eller hvorfor taber den kat sig så ikke? Der kan være flere ting i det. Det ene kan være, at det er en super god musejæger, man har, som går ud og tager 3 mus i løbet af en nat. Det kan også være, at man har nogle rigtig gode naboer, som rigtig godt kan lide ens kat, eller de har deres egen kat, har noget foder stående ude, eller din kat har fundet ud af at bruge kattelemmen og komme ind og spise hos naboen. Så der må man gøre lidt benarbejde og finde ud af, er der egentlig nogen, der fodrer min kat? Hvis der er det, tag snakken med dem og sige, min kat, den skal faktisk tabe sig. Jeg vil helst ikke have, at du fodrer den med vilje. Hvis der står noget fremme, jamen, kan man lave et eller andet, så ens egen kat ikke kan komme ind til naboen, eller hvad det nu er, ens egen problematik er derhjemme. Der kan jo være rigtig mange ting i det. Og hvis man har udelukket alt det, jeg ved, jamen det er fordi, den spiser 3 mus hver nat, jamen så kan det være, at man skal reducere en lille smule mere i det, man giver derhjemme, fordi man ved, at den går og får nogle ekstra kalorier ude på marken. Ja.
så skal vi lige om et øjeblik se på, hvordan man kan vurdere sin egen kat. Men det sidste spørgsmål, inden vi gør det, så vil jeg gerne lige vende tilbage til den der indekat, som du snakker om, at det kunne måske være nødvendigt at lave noget aktivitet med den. Fordi det er jo måske en af de udfordringer, jeg også hører, det er, at min kat, den gider ikke lege. Jeg kan ikke ligesom få den op af stolen, eller ud af vindueskarmen, eller måske højst 30 sekunder, og så gider den ligesom ikke det mere. Hvad kan man så gøre? Så kan man prøve at putte fodret i sådan nogle foderlegetøj for eksempel, så det man vejer af til ens kat, så kan man putte noget af det i en lille bold, eller man kan få alle mulige forskellige typer, hvor katten skal bevæge sig for at få fodret ud af det. Det vil sige, at den skal arbejde lidt mere for at få sit foder, plus den får bevæget sig på samme tid. Så der er det egentlig en win-win situation, at den får forbrændt nogle kalorier samtidig med, at den bruger længere tid på at spise det foder, som den skal have af dens dagsration. Og ellers så må man eksperimentere med, hvilket legetøj er godt for min kat. Er det laserpointeren? Er det fjeret på en pind? Er det måske noget den ene dag? Det er noget den anden dag? Få indrettet huset eller lejligheden, så katten naturligt har lyst til at bevæge sig. Den har lyst til at bruge alle rum. Den har lyst til at komme op i højden. Den vil springe. Den vil gå fra hylde til hylde op i højden, så den får brugt sine naturlige instinkter også. Katte vil rigtig gerne være oppe i højden, så få motiveret den til det. Det ser ikke smukt ud måske at have en masse hylder, men det kan være det, der skal til for at have en indekat, som ikke har mulighed for at udleve sine instinkter udenfor i stedet for. Så skal man gøre nogle ekstra indsats for, at den kan trives indendørs i stedet for. Ja. Men nu skal vi se helt konkret på, hvordan seerne derhjemme også kan vurdere deres egen kat. Så skal vi ikke gå ind i klinikken og kigge på det? Lad os det. Nå, Louise, jeg har taget en lille servering med og lidt legetøj, og så Theodor her. Ja. Og jeg kunne godt tænke mig at prøve at starte der, hvor at dem, der sidder og kigger med derhjemme, hvordan kan jeg vurdere, om min kat er overvægtig? Hvordan kan jeg vurdere, om det, vi snakker om, er relevant for min kat? Det, man skal kigge på, det er, man skal kigge på fedtlag, og man skal kigge på det, vi kalder talje. Så hvis vi har Theodor her, så skal man mærke. Det er ikke nok bare at kigge. Man skal have fingrene på katten. Så man skal mærke over ribbenene. Føles det som om, at der er et fedtlag, kan man nemt mærke ribbenene. En optimal fedtprocent, der skal man nemt mærke ribbenene med flad hånd, uden at man skal ind og trykke for at mærke dem. Hvis man skal ind og trykke, eller man slet ikke kan mærke ribbenene, allerede der har man en indikation for, at katten den nok er for tyk. Så skal man kigge på det, som hedder talje, og det kan man kigge på ovenfra. Så hvis man ser Theodor her ovenfra, så skal han gerne gå indad heromme bag ved ribbenene i sin talje. Hvis han går lige ud, så er det fordi, han har et fedtlag her på siderne. Men Theodor, han går jo i virkeligheden en lille smule ud af her, så han er i virkeligheden lidt til... Han er allerede lidt til den gode side. Ja, okay. Lige præcis. Ja. Så kan man også kigge på ham fra siden af, hernede under maven. Der skal han også gerne i hvert fald ikke have en stor mave. Han skal gerne gå lige ud eller en lille smule opad. Mange steriliserede og kastrerede katte, de kan godt have sådan en lille hudpose hernede under. Og så skal man mærke igen, for man kan nok ikke undgå hudposen, det kan komme, men den skal ikke være fyldt med fedt, den skal ikke være tyk, den skal ligesom føles som om, at det primært er hud uden et tykt fedtlag indeni. Ja. Så det er simpelthen de ting, vi bruger til at vurdere, om katten er overvægtig, om den er normalvægtig eller undervægtig, kan man jo også risikere. Og der har vi sådan et skema, som vi bruger til at vurdere ud fra, så vi også kan snakke med vores kollegaer om, hvor på skalaen denne her kat den ligger, og hvor vi gerne vil have den hen. Ja, og det skema skal vi lige kigge på, men så vil jeg gerne vide, hvad skal en kat så veje? Altså, fordi nu mærker jeg så på den, men hvad skal den så veje i kilo? Det er altid svært at svare på. Vi vil hellere mærke og sige, at den skal ligge her på vores skala, men der findes jo store katte, der findes små katte. Nogle katte har en normal vægt på 2-3 kilo, nogle har en normal vægt på 5-7 kilo, så det er svært at svare på, hvad en hvilken som helst kat skal veje. Men hvis vi mærker, hvis vi kigger, så kan vi komme med lidt bedre sjus på, jamen hvor skal din kat ende henne, og så vurderer vi løbende undervejs. Så vi skal altså hen og have fat i ribbenene og se på taljen, som du... Vi kan aldrig nøjes med at kigge, vi kan aldrig nøjes med at sætte et tal på. Vi skal altid ind og mærke os. Ja. Hvis vi nu så tager Theodor, vi kigger på vores skema her, som også kommer op på skærmen, så I kan se med.
og vi siger, at Theodor han har lidt for meget, og taljen er egentlig væk, når vi rører ved ham. Muligvis så kan vi heller ikke mærke ribben. Der er ikke mange ribben på stofkatten her, men vi leger, at de er svære at finde. Hvor ligger han så henne på den her skala? På den her skala, som vi har her, jamen der har vi jo det grønne, det er den normale kat. Så Theodor, han vil nok ligge sådan på lidt gul til orange, vil jeg sige, for han buler faktisk lidt ud. Han går ikke lige ud, som katten gør i det gule felt. Han buler lidt ud på midten, og det samme nedenunder. Hvis man kigger på ham, så buler han sådan lidt hernede også. Og hvis vi nu legede, vi kunne mærke, jamen, så ville der også være et fedtlag omkring hans ribben. Så han nærmer sig faktisk nok den orange her på vores skala. Og det vil sige, så regner vi så med, at han har cirka 40% fedtlag, og han så skal tabe sig de der 35-45%. Ja, eller han har 35-40% for meget. Kropsfedt, ja, lige præcis. Nu tager vi lige vores cases også, og jeg er glad for, Louise, at du vil tage mig seriøst, selvom at vi som dyrlæger snakker om en stofkat, ikke også? Men hvis vi nu kigger på vores 2 cases, ikke også? Så den, jeg har taget med, han er jo markant overvægtig, ikke også? Ja, man kan ligesom, selvom han ligger på siden, så kan man faktisk ikke, så kan han ikke nå bordet med det ben, der er øverst. Så det er jo ret tydeligt, sådan måske for de fleste, at han er i hvert fald for stor, ham her. Hvor ligger han henne på vores skala? Han er jo helt heroppe i det røde felt for en kat, hvor han ikke engang kan nå bordet med det ene ben. Han kan jo ikke engang ligge, som en normal kat vil gøre. Så han er jo helt oppe i det røde felt, så han skal jo tabe sig markant. Ja. Så der er et arbejde forud for hans ejer. Ja, og det var der også for den der, ikke også? Han vejer næsten 10 kilo, 9,8 var det, ikke også? Ja. Det vil sige, hvis han så er tæt på 100% for meget, så skal han tilbage til cirka 5 kilo. Ja. Det er den måde, vi... Ja. Og hvis nu jer, der sidder og kigger med derhjemme, så vil være med til en lille gætteleg, så prøver vi lige at tage videoen af Mulan frem igen og kigger på hende. Og så prøv at, dem af jer, der ser med live, I kan skrive et tal i chatfeltet, og så kan I måske prøve at være med til at gætte, hvor på skalaen, at I synes, hun ligger. Ligger hun på de der 20, en fedtprocent på 20, som egentlig er normalt? Ligger hun tættere på den orange, som Theodor her, eller ligger hun oppe i den røde ende af skalaen? Så prøv at skrive et tal i chatfeltet, og så snakker vi lidt om, hvor vi 2 synes, at hun ligger henne. Nu er det selvfølgelig svært. Nu har vi lige sagt, at man skal mærke, så det bliver jo lidt et gæt ud fra de ting, vi har set. Er der talje? Buler hun ud på maven? Men man kan godt sådan komme sig sådan lidt derhen af i hvert fald. Ja, og særligt er det måske illustrativt, når vi kigger på det video, hvor man ligesom ser hende lidt opfra, og kan kigge lige ned, ikke også? Hvor man ligesom sådan kigger ned oppefra, ikke også, og kan få en fornemmelse af, hvor taljen er henne. Ja. Men hvor vil du beskrive, at hun lå henne cirka? Jamen, jeg tænker, hvis vi kigger på vores skala her igen, jamen hun er sådan en, lidt ligesom Theodor faktisk, sådan lidt gul til orange, vil jeg kalde hende, på denne her skala, som vi har her. Så hun er nok der sådan til en 25-35% kropsfedt, eller sådan noget i den stil. Men det vil sige, hvis vi så regner 30%, at hun sådan skal tabe sig, det ud fra, hvad sådan en kat ellers vejer, hvis hun vejer 5 kilo, så er det jo kun nogle få 100 gram. Altså det er jo ikke, meget. Altså hvad betyder det, at en kat bare har taget 300 gram eller 500 gram på, for eksempel? Men det er jo det, for det er jo relativt til en ret lille kropsvægt i forvejen, så derfor så er et par 100 gram mere for en kat, end det vil være for et menneske. For os så vil et par 100 grams udsving ikke være det store, men for en kat, som ikke har en stor kropsvægt, så betyder det faktisk ret meget i det store billede. Ja. Så skal vi snakke lidt om mad her, ikke også? Fordi nu har jeg jo så taget lidt af det her lækre vodkost, som Theodor, han går jo ud og fanger mus, og jeg vil gerne have, at han kommer hjem til aften, ikke også? Så jeg er nødt til ligesom, han er rigtig glad for meget af det, jeg ligesom har på tallerkenen her, det sejler ligesom den vej ud der. Det er rigtig lækkert i hvert fald. Han er glad for det, ikke også? Og jeg har noget paté her, som virkelig er det, han sådan går efter, men der er også noget bidder i sovs, jo, som mest af alt bare er gelé, og så har jeg noget her, som faktisk er sådan noget tørret kylling, som nok har noget konservering og sådan lidt sødestof, kan jeg se, men der er ikke, altså det er stort set kun tørret kylling, det her. Hvad synes du om de her ting? Hvad skal jeg gøre? Man kan sige,
Alt det feder jo. Vi ved ikke helt, hvad kalorieindholdet er i de forskellige ting, for det bliver typisk ikke oplyst. Men man skal i hvert fald tage højde for, at hvis jeg giver sådan en hel paté, jamen det er måske en halv til 3/4 dagsration for min kat. Så hvis den får en halv eller en hel paté om dagen, jamen så er der faktisk ikke meget plads til det rigtige foder, som den ellers skulle have haft. Så derfor så vil jeg anbefale om muligt at skære det hele væk, eller gå efter et vådfoder, som også er et slankefoder. Det kan man også bage til godbidder. Hvis man godt vil give nogle godbidder, jamen så kan man give det i stedet for, så man har lidt mere hånd i hanke med, hvordan dagsrationen fordeler sig, fordi vi ikke helt har styr på, hvad der er i de her vådfoderprodukter. Bage, altså det vil sige, at jeg simpelthen laver lidt klatkager af det her, Præcis. så bager det. Du kan simpelthen tage dit vådfoder med en lille ske, sæt på dine bageplader, og så bage det i ovnen, så det bliver til faste godbidder, hvis det er det, du hellere vil give, hvis det er nemmere for dig. Hvad med det her tørrede kylling? Det er jo bare sådan ren kylling, eller hvad? Der er i hvert fald en høj kyllingeprocent i det, kunne vi læse på pakken. Men en dagsration kaloriemæssigt må helst bestå af maks 10% godbidder. Så skal man også igen finde ud af, jamen, hvad er dagsrationen for min kat? Man skal kigge på sin foderpakning, fodre ud fra idealvægt. Det vil sige, at du skal ikke fodre ud fra, at din kat den vejer 10 kilo. Du skal fodre ud fra, at den skal veje 5 kilo. Ud fra det skal du kigge, hvor meget skal jeg give. Og derfra, der må 10% af kalorieindholdet komme fra godbidder. Så man skal kigge på sin kat, kigge på sit foder, og der kan man så finde ud af, om der er lidt plads til lidt af det lækre, hvis det er det, man gerne vil give. Ja. Så det handler mere om mængden i virkeligheden, end det handler om det er rigtigt eller forkert at gøre det? Det gør det. Alt med måde, plejer jeg at sige. At der kan godt være plads til lidt af det lækre, men det skal ikke være det, der overtager. Nej. Så kunne jeg godt tænke mig at vende lidt tilbage til det der med lightfoder, som du snakkede om. Fordi nu forstår jeg så godt, at jeg ligesom skal reducere lidt i mængden. Og det der med, at jeg har givet lightfoder noget tid, det har ikke rigtig haft den effekt, hvor at jeg har fået min kat til at tabe sig, til trods for lightfoder. Kan jeg så ikke bare reducere yderligere? Man skal passe på med at reducere for meget i mængden af det normale foder eller af lightfoderet, for så begynder man at få problemer med vitaminer, mineraler, fibre, og det her, hvor at et rigtig slankefoder, det er balanceret til den mængde, man skal have. Der er vitaminer, der er mineraler, der er de her essentielle aminosyrer, som især for katte er rigtig vigtigt. Det er nogle aminosyrer, som de ikke kan danne selv. Det er noget, de skal have fra deres kost. Hvis man reducerer rigtig meget i et andet type foder, så kan det være, at man simpelthen ikke får nok og kan risikere en fejlernæring på en helt anden måde, end en overvægt vil være. Så man skal ikke reducere for meget. Plus man kan ende i det, som vi snakkede om før, at katten den går og begynder at tikke om mad eller opsøge andre typer af mad hos naboen, som måske er meget mere kalorieholdige, end det du egentlig gerne vil give den. Ja. Men hvis vi så skifter til noget foder af en høj kvalitet, hvordan kan jeg så vide, om jeg giver nok? Særligt hvis katten jo er vant til at få mere og går og klager, eller modsat, at jeg ikke kommer til at give for meget. Hvordan håndterer jeg det? Der findes jo forskellige måder at tage sit foder frem. Mange de har en eller anden type af kop, og så tager man det, man tænker er den mængde foder, som den skal have. Men når det er en lille mængde, som en kat skal have over en dag, jamen så kan 2, 3, 4 foderpiller hver dag måske give lidt for meget i den sidste ende. Så det, der er en rigtig god idé, det er at have en vægt. Det kan bare være en almindelig køkkenvægt. Og simpelthen veje af, jamen hvad er det? Jeg kigger på min pose, jeg kigger på min kat, finder ud af, hvor mange gram den skal have per dag, og simpelthen måler det op på en vægt i koppen. Så har jeg det, og så giver jeg derfra hele dagen. For jeg kan ikke huske, gav jeg 10 gram i morges, så gav jeg 15 gram her senere. Ha' det målt op om morgenen, og så giv fra koppen i løbet af dagen, hvis skålen begynder at være tom. Ja, altså fordi jeg bruger jo meget en kop, og har jo også sat en streg på, og så kan jeg jo sådan med øjemål jo se cirka, hvor meget han skal have, men du synes, at jeg skal bruge en vægt? Ja, det er nemlig cirka, for der skal ikke meget til, at man kommer til at overdosere, måske bare med 10% hver dag, men når man skal tabe sig, så er det altså vigtigt at være præcis, for det kan være de 10%, der gør, at man ikke kommer i mål med sit vægttab. Så derfor så er det klart bedre at få det vejet af, så man ikke hele tiden kommer til at overdosere en lille bitte smule. Ja. Hvis nu, at jeg så har held med det her, eller når jeg nu har held med det her, hvor stærkt skal det så gå? Altså igen, 300 gram synes jo ikke er ret meget, hvis det er det, katten skal tabe sig. Hvor hurtigt kan vi ligesom få dem sat af?
Hellere for langsomt end for hurtigt. Man skal ikke tabe sig for hurtigt, for så er det muskelmasse, som kroppen begynder at tære på. Så man skal tabe sig, en tommelfingerregel siger, 0,5-2% af kropsvægten per måned. Så derfor så skal man gøre det langsomt, men over lang tid. Så det kan godt være, at det tager et halvt år, et år at komme i mål med et vægttab på et halvt kilo. Men så længe man har denne her trend, der går i den rigtige vej, at man kan se, at der sker et stille og roligt vægttab, så er man på vej i den rigtige retning. Men det vil sige, hvis vi vender tilbage til en sort kat her, som måske vejer cirka 5 kilo og skal tabe sig 500 gram, så kunne det godt tage både 10 og 12 måneder faktisk. Det kunne det sagtens. Ja. Og jo længere tid der går, jamen, jo større er muligheden måske også for at holde et vægttab. Hvis man taber sig lynhurtigt, og så går over på et normalt foder, jamen, så risikerer man at tage det hele på igen lige bagefter. Ja. Vi skal vende tilbage til, hvordan vi lige sådan holder vægttabet, men du har også noget legetøj liggende der, og nu snakker vi jo lidt om de der indekatte, som måske kan være lidt svære at få op i gear. Hvad er det, du har taget med, eller vi har fundet frem her? Det er jo bare nogle eksempler på forskellige muligheder, man kan aktivere sin kat. Den her, den er jo smart, der kan man eksperimentere lidt med, hvad kan min kat godt lide at lege med. Så man må også godt selv få lidt sved på panden og få gang i sin kat op i højden, ind i det ene rum, ind i det andet rum. Det kan være sådan en legepind, det kan være bolde, det kan være laserpointer, det kan være alt muligt forskelligt. Og så denne her, det er sådan en foderlegetøj. Så herinde i, jeg ved ikke om man kan høre det, der er nogle foderkugler inde i fra kattens normale foder. Det skal ikke være godbiderne, det skal være det normale foder, som jeg har taget fra min kop, hvor jeg har afmålt dagsrationen. Så kan katten gå her og trille med bolden, og det er jo ikke sådan, så der bare lige kommer noget ud. Så kommer der sådan nogle små foderkugler her, så katten får bevæget sig, samtidig med, at den bruger længere tid på at spise sit foder, så den ikke spiser en hel masse, og så er den allerede klar til at spise igen 10 minutter efter. Så den bruger ligesom noget tid på at jage sit bytte og fange det også. Men jeg oplever så nogle gange, at katten så jo måske godt arbejder lidt med det her, man får 2 foderkugler ud af det, og så stopper eller giver op. Det er jo ikke sådan et rigtigt måltid, altså. Nej, men katte, de går meget og småspiser i løbet af en dag, så det kan sagtens være fint for katten, at den spiser et par foderkugler, så laver den måske noget andet, så går den lidt tilbage og spiser lidt igen. Så det kan sagtens være helt fint for en kat at gå og småspise lidt i løbet af en dag. Ja. Så nævner du også laserpointeren. Ja. Det er der jo ellers sådan snak om, at det måske godt kan være lidt stressende for nogle katte. Og måske også med sådan en fjerkost her, ikke også? Særligt hvis de sådan skal op og ned mange gange. Kan man på nogen måde sådan overstimulere og stresse katten for meget? Det kan man godt. Man kan godt. Det kommer også igen an på, hvad for en kat har man. Nogle katte, de trives utrolig godt med den her type aktivitet. Andre bliver måske overstimuleret. Det handler om, det er at tænke over, hvad er kattens naturlige adfærd? Det er at løbe efter noget, dens bytte, og så er det at få en gevinst ved dens jagt til sidst. Så derfor så kan man sagtens afslutte en leg med at opnå et bytte, som kan være en godbid, eller lidt foder, eller en eller anden form for belønning efter en jagt, sådan så den naturligt også, som den vil gøre i naturen. Ja. Nu siger vi så, at det lykkes mig inden for det næste år at få min kat ned i en passende vægt. Og sådan. Hvad kan jeg forvente mig af min kat, og hvad skal jeg forvente sådan i forhold til at fodre fremad? Skal den blive ved med at køre på slankekost, eller skal jeg gå tilbage til det, vi plejede at give? Man kan nok forvente en kat, der bliver mere aktiv, fordi den har mulighed for at bevæge sig lidt mere, den har lyst til at bevæge sig lidt mere, og allerede der har lidt nemmere ved at holde sin nye, korrekte vægt. Men det er vigtigt at holde sig på sit rigtige slankefoder nok et halvt års tid. Man skal kontrolveje, så man ikke bliver ved med at tabe sig, for det er ikke det, der er meningen, når man har opnået idealvægten. Det kan være, at man skal have en lille smule mere, end man fik, da man var i vægttab. Men i hvert fald et halvt års tid, og så gerne vejninger hver 2., 3., 4. uge, så man kan følge vægten, at den ikke går nedad fortsat, men også omvendt, at den ikke stiger igen. Så det skal være et langt sejt træk, også efter man har opnået idealvægten. Tak. Og til jer, der kigger med derhjemme, husk, at I kan få 10% rabat på foder, når I køber igennem Hills Advantage-appen, og du kan få sygeplejersken til at hjælpe dig på den klinik, hvor du køber fodret. Og til jer, der endnu ikke har downloadet appen, der kommer der en QR-kode her på skærmen, og hvis du ser med live, så kommer der også et link i chatten. Og der kan du så få 75 kroners bonus, når du tilmelder dig første gang.
Så husk at få det gjort og få rabatten med, når du eventuelt skal have slankefoder til din kat. Og tak til dig, Louise, for at have hjulpet os igennem dagens emne. Velbekomme.